dag har jeg en tutorial på det her look, som er et frisk sommerlook. Der er solbrun hud, der er let defineret øjne, og så er der selvfølgelig den orange læbe, som er en trend, jeg har set poppe op en del forskellige steder. Jeg vil gerne selv give mig kassen ind, fordi jeg er blevet mørkhåret og endelig kan bære en rigtig orange læbestift. Før i tiden har jeg gået meget med koral, men jeg har aldrig rigtig følt, at orange har klædt mig så godt. Men det føler jeg, at den gør nu på grund af det nye hår. Så jeg tænkte, at jeg vil lave et look opbygget omkring orange læbestift. Og jeg tænker, at det her look kunne være perfekt til sommer på grund af den mere bronzefarvede hud. Det ved jeg så ikke, om I kan se i viewfinderen, fordi når jeg kigger, så ser jeg ekstremt bleg ud. Men når jeg kigger i mit eget spejl her, så ser jeg dejligt solbrun ud. Det er altså lidt irriterende, at kameraet udvasker de her farver. Men I må bare tage mit ord for det. Jeg ser rimelig solkysset ud i virkeligheden. Jeg tænker også, at det her look kunne bruges som studentermakeup, hvis du har lyst til at prøve noget andet, fordi det er meget frisk, det er meget ungt. Og det er noget, jeg selv ville have taget på dengang jeg blev student. Jeg kørte faktisk noget lidt samme stil, så vidt jeg husker, det var bare med koralfarvede læber. Men i hvert fald så håber jeg, at I kan bruge den her makeup som inspiration, og tak fordi I ser med. Jeg prøver noget nyt i dag, hvor jeg sådan zoomer ekstra langt ind, så I virkelig kan se, hvad der foregår. Det første, jeg gør, det er at lægge min foundation, og jeg bruger i dag en fra Laura Mercier. Den hedder Silk Cream Foundation, og det her det er deres gamle formulering. Jeg har den i Found Cream Ivory, og det her det er en foundation med en glødende finish og en rimelig høj dækning. Og så har den en langtidsholdbar formel, og det kan jeg rigtig godt lide at bruge i sommermånederne, fordi jeg synes, at min makeup har tendens til at glide rundt endnu mere end normalt, når det er varmt. Jeg påfører den med min beauty blender, fordi der står bagpå, at de anbefaler at påføre den med en svamp, og så er det lang tid siden, jeg har brugt min beauty blender, så nu tænker jeg, at den trængte til at komme lidt ud. Jeg har fået skaffet mig en i sort her, fordi den gamle var blevet rigtig ordentligt slidt. Jeg elsker The Beauty Blender. Den er rigtig, rigtig god, hvis man gerne vil have sin foundation arbejdet sindssygt grundigt ind i huden, hvilket jeg godt kunne tænke mig i dag, fordi jeg vil gerne have, at looket her skal være ungt og frisk, og derfor synes jeg, det er vigtigt at have en hud, som selvom den har den nødvendige dækning i foundation, stadig ser glødende og frisk ud. Ikke noget med en alt for tung base. Jeg bruger så lidt produkt som muligt, men I kan se, at den her foundation har virkelig, virkelig god dækning. Okay, sådan der. Nu tager jeg lige noget concealer, min sædvanlige Makeup Forever Full Cover, og kommer den på steder, jeg gerne vil have lidt ekstra dækning. Lige her, der har jeg sådan en pæn lille boks, og der. Lidt omkring næsen. Men jeg synes egentlig, at min foundation har taget det meste, så jeg har ikke brug for ret meget concealer, og bruger også bare beauty blenderen til at arbejde det ind med. Bare så min hud ser rigtig pæn ud. Det kan vi jo alle sammen godt lide, I suppose. Jeg lader lige min base sætte sig og går videre til øjnene i mellemtiden. Jeg primer min øjenlåg med en øjenskygge-primer. Den her er fra Elisabeth Arden og hedder Advanced Eye Fix. Det er rigtig vigtigt, hvis du gerne vil have din makeup til at holde længe, at du bruger en øjenskygge primer. Jeg kan nemlig se en kæmpe forskel fra når jeg bruger en primer og når jeg ikke gør. Så det er sindssygt vigtigt for mig altid at bruge en øjenskygge primer, men jeg har sådan en dårlig vane med altid at komme for meget på. Man skal virkelig ikke bruge ret meget, det glemmer jeg gang på gang. Hvis du kommer for meget på, så får du bare den modsatte effekt og får din øjenskygge til at glide rundt og krakkele og så videre. Så less is more, og det er noget, jeg godt selv kunne lære lidt af. Jeg vil gerne holde det her øjenlook rigtig, rigtig minimalt, men gerne have lidt definition alligevel. Så jeg tager en mat farve fra min Stila Mind palette, bare sådan en medium brun en her, og smider den i globelinjen for lige at definere en lille smule. Jeg synes, at øjnene med lidt definition er rigtig pæn, men som sagt, så vil jeg gerne have, at looket her skal være super ungt og frisk, og faktisk også lidt effortless. Så jeg synes ikke, det passer med det helt store øjenskygge look. Jeg kan også se en lille smule, ved ikke, umoderne ud, synes jeg, med for meget øjenskygge. I hvert fald til sommerperioden, der kan jeg nemlig rigtig godt lide at holde det minimalt. Så jeg smider lige den her i globelinjen for en lille bitte smule definition. Til øjenlågene så bruger jeg faktisk en highlighter, det er min The Bare Mary Luminizer. Den er simpelthen så flot. Jeg vil bare gerne have en eller anden glimtende champagnefarvet øjenskygge. Og det er den her. Jeg tager den på en Sigma E25. Kommer den bare helt let hen over øjenlåget. Som lige sådan en lysreflekterende øjenskygge, der bare fanger lyset og giver lidt fokus til øjnene. Sådan der. Det sidste, jeg vil gøre ved øjnene, er at tage en mørkebrun, også mat farve. Den her, du kan bruge hvilken som helst mørkebrun mat, du har derhjemme, og bruge den som eyeliner. Starter fra min inderste øjenkrog og presser ind langs vipperne. Det får vipperne til at se tykkere ud, og det definerer dine øjne rigtig, rigtig pænt. Jeg elsker at bruge øjenskygge som liner, fordi det giver en meget blødere effekt,
hvis man brugte en rigtig eyeliner, sådan en pen. Sådan bare hele vejen langs vipperne. Så faktisk så tager jeg også og laver en mikroskopisk lille vinge for at lave en lille forlængelse af mit øje. Sådan der. Og det ser jo farligt ud på nuværende tidspunkt, så jeg tager en mindre øjenskyggebørste og toner det helt godt ud. Sådan så det bliver lidt smoky. Sådan der. Og inden jeg gør mine øjne færdige, så går jeg lige tilbage til concealer. Jeg tager min Urban Decay Naked Skin Concealer i farven Fair Neutral og lyser mig en lille smule op under øjnene. Lidt concealer derinde for at være sikker på, at der ikke er nogen mørke render, eller der er noget øjenskyg, der er drysset ned. Og toner det igen ud med min Beauty Blender. Jeg laver ikke den store highlight session her, det gider jeg slet ikke. Jeg skal bare lige have noget, der lyser en lille smule op, og lige fjerner, hvis der skulle være lidt mørke render. Det kunne det måske godt være som tegn på manglende søvn, hvis man har siddet i eksamensperiode eller lignende. Fordi jeg gerne vil holde det her look rigtig, rigtig frisk, så tager jeg en hvid eyeliner og bruger inde på min vådkant. Og det synes jeg får øjnene til at se en del større ud, og også meget mere vågne, modvirker rødme. Og giver bare en rigtig, rigtig fin effekt. Den jeg bruger her er fra Max Factor, og den hedder bare 010 White. Men alle navne står selvfølgelig i beskrivelsesboksen, som vi plejer. Til den mascara bruger jeg min Benefit Roller Lash. Den elsker jeg, fordi den holder lang tid, og den er super volumengivende. Jeg elsker den her mascara. Giver bare mine vipper et rigtig godt lag af den. Jeg pudrer lige min T-zone for at undgå, at jeg kommer til at se for fedt ud. Hvis du har tør hud, kan du sagtens springe det her og trin over, men jeg kan rigtig, rigtig godt lide lige at pudre på siderne af næsen og på hagen og lidt i panden, fordi det er der, min hud har tendens til at fedte til, hvilket er en lille smule irriterende. Men jeg efterlader resten af ansigtet pudderfrit, fordi jeg gerne vil have den her friskhed. Til øjenbryn bruger jeg et produkt, jeg har været sindssygt glad for her for tiden. Det er fra Anastasia, og det er deres brow powder i medium brown. Så sådan her ud, efter jeg har farvet mit hår mørkere, så har jeg jo haft brug for en mørkere brynpuder. Så jeg tager den mørkeste af de her to på en skrå børste, hvis jeg skal finde den. Og så fylder jeg ellers bare min øjenbryn ud, lidt som jeg plejer ved at følge den naturlige form. Og med lette strøg fylde dem ud. Således. Nu går jeg videre til solpuder, fordi jeg gerne vil have, at det her look skal være sådan lidt sommerlækkert og varmt i tonen, så undgår jeg at lave kontur i dag. Jeg går bare direkte videre til solpuder. Jeg bruger den her fra Sephora. Det er min favorit for tiden. Det er deres Sun Disc. Sindssygt flot. Den tager jeg på en Real Techniques Duo Fiber Face. Og kommer bare den i ansigtet sådan lidt der, hvor jeg normalt ville lægge konturfarver, men så også op på toppen af kindbenet. Og så op ved tændingerne, sådan hele vejen omkring den yderste del af mit ansigt, for at tilføre noget varme til huden, noget friskhed og noget liv, og sådan få det til at se lidt solkysset ud. Det også, jeg skal også meget godt lide at tage den hen over næsetippen, som om man lige har fået lidt sol der. Det her synes jeg faktisk er et rigtig, rigtig vigtigt trin i make-upen, fordi foundation får hurtigt huden til at se meget flad ud, og jeg synes, det er vigtigt lige at bringe lidt liv og lidt dimension tilbage. Til blush holder jeg mig igen til det samme tema. Jeg bruger en ny en fra Urban Decay. Det er deres Afterglow Blush i farven Kinky. Som I kan se, så er det lidt sådan en brun-orange blush. Jeg synes, den er ret fin i farven. Den er meget speciel. Den minder mig ikke om andre ting, jeg har. Så for at slå blushbørsten godt af, fordi de er ret pigmenterede. Den lægger jeg bare lige så let på æblet af min kæm og toner lidt tilbage. Jeg vil ikke have alt for meget blush på. Det skal bare se ud, som om at huden er lidt solkysset, så jeg går ind og toler det hele ud med min puderbørste fra før. Det sidste, jeg mangler nu på kinderne, det er highlighter. Der bruger jeg bare den samme, som jeg faktisk også brugte på øjnene, Mary Luminizer, på den sædvanlige skrå børste. Det har jeg set tusind gange efterhånden. Jeg kunne faktisk godt tænke mig en ny highlighterbørste. I dag så kommer jeg dog til at lægge highlighteren sådan helt oppe på kindbenet. Så den virkelig fanger solen, så tager jeg den ikke for langt ind i dag, fordi det er noget, jeg har sådan observeret på mig selv her på det sidste, og jeg har sådan
taget min highlighter alt for langt ind, og det har trukket mit ansigt en lille smule nedad, så jeg fokuserer den mere på de allerøverste og ydre punkter. Det kan også være meget fint lige at tage under brynet en gang. Sådan der. Hvis du kan lide det, så kan du selvfølgelig også highlighte ned langs din næse osv. Det er jeg bare personligt ikke så meget til, fordi min hud den godt kan have tendens til at fedte lidt i løbet af dagen. Sidste hånd på makeupen bliver læberne, og eftersom jeg er blevet mørkhåret, så har jeg været helt vild efter at bruge orange læbestift. Så det er det, jeg kommer til at gøre i dag. Jeg synes, det kunne være en super, super fedt bud på en læbestift til en studenter makeup og at gå over i noget orange. Jeg synes, det ser så fint og så frisk og så sommerligt ud. Jeg har en her fra Glow Minerals. Den hedder Suede Matte Stick, og den her er i Found Pop. Det er en super, super bright orange farve, og den har jeg altså tænkt mig at bruge i dag. Jeg skal nok lige bruge et spejl, hvis jeg skal kunne se, hvad jeg laver. Den kommer jo selvfølgelig bare direkte på læberne. Ja, de er super pigmenterede og virkelig langtidsholdbare. De er så lækre. Jeg bruger lidt tid på lige at arbejde den ind i læberne, sådan så den ikke er sådan super pangfarvet orange, fordi det er ikke det, jeg vil have. Jeg vil gerne have, at den faktisk er en lille smule sheer, eller lidt lettere i farven. Det gode ved matte læbestifter er, at de holder ret lang tid, så hvis du eksempelvis skal på vogntur, så kan du være sikker på, at du ikke behøver at touche op alt for mange gange. Hvis du har blond hår og stadig godt kunne tænke dig at bruge en orange læbestift, så vil jeg anbefale dig måske at gå efter en mere koralfarve, så som den her fra MAC, den hedder Coral Bliss. Den brugte jeg selv rigtig, rigtig meget, da jeg var lyshåret. Jeg elskede den her læbestift. Den ser også skide godt ud, hvis du bruger nette. Jeg synes bare hurtigt, at en mørk orange til blond hår kan se en lille smule spøjst ud. Så der vil jeg anbefale dig at gå efter en lysere orange end den her, eller gå over i en koral, så som den her. Så det var bare et lille tip, hvis du godt kunne tænke dig at prøve en orange læbe, men måske synes den ser lidt spøjst ud på dig, hvis du er lyshåret. Det var i hvert fald sådan, jeg selv havde det, da jeg var lyshåret og prøvede at rocke en orange læbestift. Det her det er så det færdige look, og jeg håber virkelig, at I kan lide det. Jeg tænker, at det kan bruges som sådan et frisk sommerlook, eller som et studenterlook, som jeg også selv har sagt. Hvis du står i eksamensperioden, som jeg lige er sluppet igennem, så kæmpe held og lykke til dig. Tusind tak, fordi I har set med i dag, og vi ses snart igen. Stay beautiful.